Velkommen tilbage til Skivemødet, hvor der er kommet nye gæster på scenen, og hvor det nu skal handle om den grønne omstilling på tværs af politiske niveauer, uddannelse og erhvervsliv. Og helt konkret så skal vi tale om et nyt initiativ her på Skiveegnen, som hedder Green Innovation Week. Det vender vi tilbage til. Jeg skal først sige velkommen til jer, mine tre gæster her på scenen. Det er dig, Louise Vilsgaard. Du er en del af et innovations- og iværksættermiljø her i Skive, som hedder Elværket. Og så har du tidligere været underviser på Erhvervsakademi Dania, som også ligger her i Skive. Peter Lindgren, du er professor ved Aarhus Universitets afdeling i Herning, hvor du er tilknyttet Institut for Teknologisk Forretningsudvikling. Og Anne Paulin, du er folketingsmedlem, du er valgt her i Skivekredsen for Socialdemokratiet. Du har siddet i Folketinget siden 2019, og så er du dit partis klimaordfører. Og lad mig begynde med dig, Anne, fordi hvor afgørende er det for den grønne omstilling, de politiske ambitioner, at der er en vilje, om man så må sige, der gennemsyrer hele vores samfund på tværs af generationer og hvad vi laver, til at tale og ville bæredygtigheden? Jamen det er jo helt afgørende, fordi vi har jo sat os nogle meget ambitiøse mål i Danmark. Vi har jo nogle af verdens højeste klimamålsætninger. Så det helt store spørgsmål i de her år, det er jo, hvordan vi når i mål med de høje ambitioner. Og der er det jo så afgørende, at vi ikke mindst kigger på vores uddannelser og er sikre på, at vi uddanner ind til den her grønne fremtid. At de unge, de får de kompetencer, som vi har brug for i fremtiden. Og vi kan jo risikere at stå i en situation om nogle år, hvor vi simpelthen mangler arbejdskraft i forhold til, at der er unge, som kan gå ind og løfte de her opgaver. Så hvis vi skal nå de her mål, Anne, og de er jo ambitiøse, og ja, de er de over hele verden, men jo især i Danmark har man fornemmelse af, så er det vigtigt, at alle er med, altså både Per og Poul og høj og lav og ung og gammel. Jamen det er det jo. Det er jo så vigtigt, at vi får alle med, og vi også får alle landsdelen med, og at det ikke er sådan, at den grønne omstilling kun kører i nogen dele af landet. Vi skal have det hele med, og det er jo det, som vi er rigtig gode til her på Skiveegnen med rigtig mange virksomheder, som går forrest. Og derfor så er det også så fedt, det arbejde, som der laves i Green Innovation Week, med ligesom at lave det her match imellem virksomhederne og de unge studerende. Så der er politisk anerkendelse, politisk opbakning til, hvad der foregår. Louise, så kan det jo være stikord til at få sat nogle ord på det initiativ, som du står i spidsen for. Hvad er det, Green Innovation Week, det er for en størrelse? Jamen, det er en åben innovationsplatform til grøn omstilling. Og det er, hvor at virksomheder har stillet deres reelle grønne udfordringer til rådighed for unge elever og studerende, så de kan arbejde med de her reelle udfordringer. Vi tror på, at det er bedre end at lave cases, tænkte cases, men at give de unge adgang til den virkelige verden tidligt, gør også, at de får nogle helt andre kompetencer, som kan bruges direkte ud af erhvervet efterfølgende. Og det hedder week, men det er ikke nødvendigvis en uge, det varer. Prøv lige at fortælle, altså der er jo et forløb, ikke også, som så kulminerer i næste uge, må jeg forstå? Ja, lige præcis. Hvordan? Ja, det opererer egentlig på to spor. Der er en online platform, hvor de her Green Challenge, de er tilgængelige. Og der har vi jo både Aarhus Universitet og Krabbesholm Højskole, der sidder hernede med eleverne derfra. Og alle mulige forskellige uddannelser fra ungdomsuddannelserne og hele vejen op til universiteterne. De arbejder jo med det, når de har brug for det. Så på den åbne innovationsplatform, der kan man tilgå det, når det passer uddannelserne. Og det fysiske, det der ser med week, det er jo så her i Skive i næste uge, hvor det ligesom kulminerer, hvor at alle de unge kommer og præsenterer deres eksperimenter og alt det, de har arbejdet med at finde ud af, og deres løsninger på de her grønne omstillinger. Og hvorfor I gør det, hvad det er for et behov, I ser, det kan vi jo vende tilbage til om lidt. Peter, du er professor, som sagt, ved Aarhus Universitet. Du arbejder med teknologi til hverdag. Hvad tænker du om det, Louise og kompagni, de har gang i? Jamen, vi synes jo, at det er utrolig spændende, fordi at, vi har brug for at få nogle konkrete cases, som Louise tilbyder her. Og de virksomheder, som er tilbudt i Green Innovation Week, de passer helt fantastisk ind i vores studie. Studiet, det er jo en forretningsingeniør, hvor de studerende de kommer fra alle mulige forskellige retninger på Aarhus Universitet inden for ingeniørstudiet. Og det de så skal i det her halvår, det er, at de kombinerer teknologi og forretninger. Fordi det er jo den store udfordring her, hvor er forretningerne henne? Så
Det er de to ting, som vi arbejder med, og vi vil allerhelst arbejde med rigtige virksomheder. Men jeg griber lige det ord, du sagde før, fantastisk. Det er fantastisk for universitetet, for de studerende. Hvorfor er det det? Hvad er det, du og de kan bruge det til? Jamen, jeg tror, man bliver nødt til at forstå, at det skal ikke bare være fantastisk for vores studerende og for Aarhus Universitet. Det har vi haft alt for meget af i fortiden. Vi er nødt til at gøre det fantastisk for alle parter, og det vil også sige, at vi får ikke nogen virksomheder til at stille op her, hvis ikke også de får værdi ud af det. Vi får ikke nogen studerende til at stille op, hvis ikke der er værdi i den case, der er. Så de har sådan egentlig frit kunne få lov til at vælge, hvad de har lyst til at arbejde med. Og så er det selvfølgelig, der er nødt til at være en højde i casene. Vi kan ikke tage hvad som helst, fordi så passer det ikke ind til niveauet. Så derfor, og så er vi også nødt til at have nogle virksomheder, som vil og tør åbne sig, sådan at vi får alle data. Og det er det, som jeg synes, vi får til at lykkes her. Men prøv at blive konkret, Peter. Hvordan er det? Hvordan det fungerer, hvordan det virker, hvordan er det, dine studerende abonnerer på Green Innovation Week og får noget rigtig godt ud af det? Ja, altså i første omgang, så har de været inde og kigge på de her videoer, som er præsenteret af lederne fra virksomhederne, for ligesom at hvad skal man sige, købe ind på selve casen. Og derefter har de så valgt, hvilken case de vil arbejde med, og de arbejder i grupper på en 5-6 studerende, og som igen siger, de kan være fra sundhedsteknologi, de kan være fra kemi, det kan være forskellige ting. Og det, der så er ideen i det her, det er så, at så kommer de til området, og normalt plejer vi egentlig at gøre det, at de er her faktisk i 3 dage, og de bor faktisk i virksomheden eller i lokalområdet, og så arbejder de med casen. Det vi så gør, det er så, at så præsenterer de så, hvad de har rigtig fundet ud af, over for virksomheden og for ligesom at trykprøve deres første løsning, hvis man kan sige det sådan. Og så går de tilbage igen, arbejder igen et stykke tid, det kan være en 5-6 uger, og så præsenterer de igen for ledelsen. Så det vi egentlig ønsker fra universitetets side, der er vi måske lidt specielle, det er, at vi ønsker egentlig, at virksomhedslederne, at de giver den fuld skrue og siger, det kan vi lide, det kan vi ikke lide, fordi på den måde, så bliver vi bedre sammen. Og så har de selvfølgelig deres eksamen, hvor de skal op der cirka ved juletid. Og bottom line er jo, at de så får nogle grønne skills, om man så må sige, og det er både du, Peter, og dig, Louise, jo rigtig begejstret for, kan vi høre. Anne, hvor gerne ville du have ville det her som gymnasieelev, som studerende på et universitet? Hvor fedt havde det været at kunne det? Jamen altså, jeg har jo været inde og kigge på Green Innovation Week hjemmesiden og på nogle af de her cases, og jeg fik sådan en kriblen i fingrene, fordi det ser så spændende ud, altså de ting, som man kan være med til at komme med løsninger på, altså om alt fra, hvordan vi genanvender byggemateriale bedre, til hvordan vi får det grønne ind i vores folkeskoleundervisning. Og jeg synes, der var så mange spændende ting, og vi har nemlig brug for den her bredde at få tænkt det grønne ind i alle brancher og ind i alle forskellige uddannelsesområder. Så jeg synes, det er helt vigtigt, og det er jo også noget af det, vi har ret meget fokus på politisk, nemlig det her med, hvordan får vi det grønne ind allerede i vores folkeskole, men jo også i vores ungdomsuddannelser og helt op til universitetsniveauet. Hvordan får vi det grønne til at gennemsyre vores uddannelsessystem? Men når du nu siger gennemsyre, Anne, ja, og vi skal have det grønne ind i folkeskolen, i ungdomsuddannelserne på universitetet, er det i bund og grund flere aktivister, du ønsker dig? Altså, ville det være en lykkelig situation, hvis der var mange flere Greta Thunberg'er, hvad ved jeg? Nu er det ikke fordi, at jeg vil stoppe nogen i at stå nede på foran Christiansborg med et skilt. Det er fint, at der også er nogen, der står dernede og råber os op. Men jeg kan jo egentlig bedst lide de praktiske aktivister. Dem, som brænder for noget, og så går ud rent faktisk og gør en forskel ude i virksomheder gennem deres uddannelsesvalg. Og det er der, jeg synes, vi skal have fokus, at vi skal sige til de unge mennesker, I kan faktisk gøre en reel og en konkret forskel. Vi har brug for jer. I kan være med til at skabe den her grønne fremtid. Vælg en retning, hvor I kan komme med jeres bidrag. Og det er jo det samspil, som I skaber med Green Innovation Week. Så point til Louise og folkene bag, også fra politisk hold. Lad os tage vores første spørgsmål i brug og i spil, Louise. Hvad var anledningen til, at du og,
og folkene bag gik i gang med det her projekt Green Innovation Week. Hvad var det for et behov, I så? Jamen, vi har jo netop kigget både på behovet fra virksomhederne, og jeg kan sige, i udgangspunkt så sidder vi jo i Elværket, som er den her innovations- og iværksættermiljø, og der sidder både Business Skive, der sidder iværksættere, der kommer uddannelser, vi har praksisfællesskab med uddannelserne, og kommunen kommer tit forbi på den måde, så er vi jo den her triple helix, man taler om med kommune, erhverv og uddannelse. Så på den måde havde vi jo et fundament, der var godt at bygge på. Ideen startede ind i et netværk, et erhvervsnetværk. Den blev videreudviklet af nogle studerende. Den kom ind, kommunens folk kom med, og erhverv og uddannelse. Så vi er et stort team bag. Det er også derfor, jeg tror, det har fået så stor opbakning. Men lad os så kigge ind i det erhvervsnetværk først. Fordi når jeg spørger til behovet, hvad var anledningen? Hvad var det for nogle krav, som ikke kunne indfries på daværende tidspunkt, og måske også nu? Prøv lige at tage os med ud i en virkelighed, ud blandt de der virksomheder. Hvad er det, de efterspørger, som de ikke kan få? Ja. Uddannelserne, eller virksomheden, de har jo virkelig behov for, at der kommer de her kompetencer ud. Og der kan vi jo se, hvis de studerende, de står og banker på døren, men hvis ikke de har den faglige kompetence eller fagsproget omkring den bæredygtige lige inden for det her fagspecifikke område, så kan det være svært. Så derfor har vi netop bygget det her for at gøre det nemmere både for erhverv og uddannelse at mødes. Fordi vi så det her gap, der er imellem uddannelse og erhverv, at det tager tid, og det tager mange ressourcer for uddannelserne at finde de her virksomheder, som vil åbne sig op, som du sagde, Peter. Så det har vi egentlig lavet den her platform til, som vi serverer for uddannelser og virksomheder, hvor de kan møde hinanden og arbejde med det. Men hvad er der virksomheder på Skivevejen, som har fortalt dig? Altså nu har vi jo tidligere i dag talt om FN's verdensmål, som kan være en lidt vanskelig størrelse, fordi hvad er det egentlig, det går ud på? Altså, er der virksomheder, som konkret kommer med noget og så siger, at det her, det mangler vi, de kompetencer kan vi ikke få? Ja, altså alle de cases, eller alle de green challenge, som vi kalder det, det er det reelle behov, der står bag. Hvad kunne det være for nogle behov? Det er for eksempel Green Lab, som siger, hvordan laver vi Power to X? Det er Cykelpartner, som siger, at vi skal lave mere bæredygtig e-handel. Det er Salling Autogenbrug, hvordan kan vi lave nye materialer ud af skrottet materiale fra biler. Det er Energibyen, som siger, at vi skal have en bæredygtig studiebydel i Skive. Så der er rigtig, rigtig mange totalt konkrete ting, man kan gå i gang med at arbejde med. Og det var jo fire totalt konkrete eksempler, som Louise kom med, og tak for det. Er det sådan noget, der er mega sød musik i professorens ører også? Her er nogen, der kan se et behov, og det vil vi gerne lade os op i at kunne levere på. Ja, altså, vi har jo igennem mange år haft et meget, meget tæt samarbejde med Skive, Business Skive, og det er egentlig ud fra den tankegang, at det er jo dem, der ved, hvilke virksomheder, der er lokalt, og har den daglige kontakt med dem. Så i stedet for, at vi begynder at ringe rundt med en telefonbog, så er det bedre, at vi bruger det netværk der. Så det har vi dyb respekt for i hele Business Region Vest. Så det er den måde, vi arbejder på. Det, der så er spændende ved den her måde, det er, at vi har et stort europæisk projekt, som omfatter Norge og Sverige, hvor vi skal arbejde med 60 virksomheder, så konkret som der sker her. Så vi er dybt involveret allerede i Salling Autogenbrug og nogle andre virksomheder heroppe. Og det er den måde, som vi mener, at vi får de studerende tæt på virksomhederne. Så bygger vi jo så vores, hvad kan man sige, projekter og forskning osv. på toppen af det. Og det skal vi nok finde ud af selv at gøre. Men at den her netværk og relation her, den er utrolig vigtig for universiteterne, også fremadrettet. Men køber du den præmis om, at ja, nu er det fire gode eksempler, der kommer her, at der simpelthen er konkrete eksempler derude i den såkaldte virkelighed med virksomheder, som gerne vil lykkes med den grønne omstilling, men de kan ikke få de folk, der har de rigtige skills. Der er simpelthen nødt til at blive gjort noget. Der er nødt til at blive gjort noget. Der er alt for mange også ledige fra universiteterne, akademikere, som jeg plejer at sige, at der er flere tusind, der sidder nede på Aarhus Havn, og vi er nødt til at få dem ud i de her virksomheder, som har de her behov. Det tror jeg bare, man bliver nødt til at forstå i den her grønne omstilling, det er, at grøn omstilling, det er ikke bare biodiversitet eller grøn energi. Det er en hel palette af parametre. Det er i virkeligheden ekstremt kompleks. Og jeg tror, i stedet for, at man går ind og siger,
kære virksomhed, du skal bruge grøn energi, så er nødt til at vende den om og så sige, hvad har du lyst til at tage fat i af de her parametre. Og så er den anden ting, som jeg synes også er utrolig vigtigt at få sagt her, det er ikke bare nok at tænke de grønne parametre. Det er dem, vi kalder for other values i en forretningsmodel. Vi er også nødt til at kigge på bundlinjen, fordi det er noget, der i høj grad motiverer virksomhederne. Vi kan ikke bare tvinge dem eller sige, at det er en god idé. At lave grønt. Når dagen er omme, så vil bankmanden også se bundlinjen. Så derfor arbejder vi med begge dele. Så vores studerende de lykkes ikke ved at kun komme og sige, de grønne parametre, de er også nødt til at komme med og vise, hvor er business casen i det. Men det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt mere om, fordi er det i virkeligheden måske en nøgleudfordring, vi har med at gøre, at på vejen hen mod den grønne omstilling, klimadagsordnen, verdensmål, hvad ved jeg, at der er det bare dødhamrende svært, både at være grøn og kunne tjene penge på det? Det er ekstremt svært, og jeg tror, at der er rigtig mange, der ikke har tænkt over, at hvor svært det er, hvor komplekst det er det her, og hvor komplekst det er også at måle det. Der er rigtig mange virksomheder, der siger, at de er grønne, men når vi går ind og måler på det, så viser det sig, at det er man faktisk ikke. Så længe man kan holde profilen kørende, og kunderne ikke opdager det, så går det. Men det farlige i det her, og vi er ude i noget, hvor det kan være ekstremt farligt, vi kan vælte en virksomhed, det er, hvis kunderne de finder ud af, og brugerne de finder ud af, at det holder ikke. Så derfor er vores tilgang til det, og det er det, vi også vil prøve at sådan gøre mere på vores studerende, det er, at vi er nødt til at skal måle på det. Vi er nødt til at have noget målinger, ikke bare på de hårde ting, altså energi og hvad vi ellers har. Vi er også nødt til at måle på sådan noget som, hvor grønne er vores medarbejdere, hvor grønne er vores organisationssystemer, hvor grønne er vores kultur, og ikke kun i den enkelte virksomhed, men vi er nødt til at kigge på hele værdikæden. Det nytter ikke noget, at den her virksomhed den er grøn, helt grøn i hovedet, og så er leverandøren halvsort eller og så videre. Og det er utrolig vigtigt, at vi tænker det. Vi er nødt til at kigge på hele værdinetværket. Og jeg bemærker, at Peter han kigger over på dig, Anne. Ligger der også et politisk opgave her? Det er virkelig her, du tænker, åh nej, hvad er det dog for et ordførerskab, jeg har? Det her det er godt nok vanskeligt. Både at ville være grøn og nå frem med nogle mål i 2030, hvornår ved jeg, og så skal der altså være et erhvervsliv, som også tjener penge. Både og vil jeg sige, fordi Danmark er jo beviset på, at vi virkelig kan tjene penge også på de grønne ting, hele vores vindmølleindustri, alt det vi kan inden for energibesparende teknologier osv. Men du har jo fuldstændig ret i, at der er også mange virksomheder, der siger, de er grønne, men det er måske mere snak, end det er reel handling. Så kan det være, fordi man har købt sig ind i et eller andet vindmølleprojekt, der skulle komme til et eller andet uland, og så viser det sig, at vindmøllen aldrig rigtig nåede frem. Altså den slags ting, sådan skandalesager, har vi jo desværre set. Men hvad siger du med det andet? Er der behov for mere kontrol? Eller? Jamen det er der jo, og der er jo behov for, at vi så sætter de politiske rammer for, at det kan betale sig også at være en grøn virksomhed. At det ikke kan betale sig at forurene, men at det kan betale sig at gå den rigtige vej. Og det er jo hele den store opgave, som vi har. Og også når vi så kører det over på uddannelsesdelen, så er det jo så også vigtigt, at ja, de unge de bliver uddannet til at have nogle reelle kompetencer inden for grøn omstilling. Fordi vi kommer ikke så langt. Så lad os tale om de værktøjer, fordi den der klimaværktøjskasse, du har med i dag, og hvor du kommer hen. Hvad for nogle instrumenter er der i den til at få motiveret, så Peter kan lykkes, og de problematikker, han ridser op her, kan, at vi kan lægge arm med dem? Jamen, der er jo først og fremmest med den lovgivning, vi har, at vi sørger for, at det kan betale sig at være grøn, i stedet for at være sort, at vi har et skattesystem, som der belønner dem, som er grønne eksempelvis. Og så er der jo også det, at vi også bruger pengene der, hvor vi synes, det giver mening, også når vi snakker om sådan noget som forskning og udvikling. Der har vi jo været meget fokuseret på, at vi skulle have flere penge til den grønne forskning, udvikling, demonstrationsprojekter osv., fordi vi kan se, at det har vi bare brug for at starte med i dag, hvis vi skal have de løsninger om 10 år, som skal sikre, at vi kan nå vores mål. Hvad hører du ud i den virkelighed, du færdes ud i, Louise? Altså,
Peter fortæller om den der vanskelige balance mellem på den ene side at have en forretning, der har gode tal på bundlinjen, og så også er grøn. Er det det samme, du hører derud, at det er ikke forenligt, eller det er svært? Ja, det er både svært, men altså, hvis vi lige skal sætte det i relation til Green Innovation Week, så er det jo også det, vi mener, at det skal ud i alle fag. Altså, vi starter i skolen og hele vejen opad. Så hvis man er blevet undervist i det helt fra starten, at alle får et sprog omkring, hvad er bæredygtighed, hvad er grøn omstilling, og kan sætte det i relation til sin faglighed, som er jo også det, de unge bliver bedømt på og eksamineret i, men så får det lige pludselig en skærpelse i forhold til, at det bliver interessant for dem at arbejde med. Altså, vi skal også sætte nogle gulerødder op omkring og ville den grønne omstilling. Fordi så når man kommer ud på erhvervslivet efterfølgende, så har alle en grundfundament omkring grøn omstilling og har et sprog omkring det. Og så kan medarbejderne snakke sammen, både dem, der altså, er man selv en grøn person, eller og hvordan kan vi gøre det? Altså helt lavpraktisk ned til det basale og helt op til de strategiske niveauer. Men hvis jeg igen må stille det kritiske spørgsmål, ja. Altså hvordan gør man det? Hvordan får man alle mulige uddannelsesniveauer til at blive gennemsyret af bæredygtighed og grøn omstilling? Altså, i dag kan man jo ikke gå ind på en gymnasieskoles hjemmeside, uden at der står et eller andet om bæredygtighed. Ja. Og man fristes til at tænke, det gør der, fordi at det bør der stå. Hvordan er det, at man putter den der grønne omstilling og bæredygtighed ind i nogle fag på, ja, på fag, for eksempel en ungdomsuddannelse. Du har selv undervist på en. Ja, det er sådan videregående, men ja, det er okay. Lige meget. Men jamen det er jo, at det ikke bare skal være, nu skal vi have en faguge omkring bæredygtighed. Det batter jo ingenting. Det skal decideret ind i alle fag og i alt, hvad man laver. Altså stille det op imod, hvordan står det her matematik? Kan vi beregne CO2? Det er også en challenge, vi har ud fra NUMI 4S. Hvordan ser det ud, hvis vi bruger affaldstræ i stedet for nyt træ? Hvordan ser CO2-beregningerne derud? Altså, det kan jo lige så godt være nogle opgaver i skolebøgerne, som alt muligt andet, hvor det bare er tal. Også på det kulturelle. Jamen, hvordan laver man en bæredygtig festival? Det er også en af vores challenge med Skive Festival. Hvordan skaber man sådan en? Ja, da vi talte sammen den anden dag, der kom jeg til at nævne samfundsfag. Det er nok i samfundsfag, at bæredygtigheden den skal ind i. Og så fik du mig bremset, og så sagde jeg, at det er jo ikke kun i samfundsfagsundervisningen, at man skal tænke bæredygtighed. Hvordan lyder det i dine ører, Anne? Og er det noget i... Ja, nu er du klimaordfører, men lytter du til, at den der grønne omstilling, bæredygtigheden, det skal være andet end bare det, vi tror, det skal? Jeg lytter så meget til det, og jeg er helt enig i, det skal ikke bare være sådan et tema i samfundsfagsundervisningen, at så er der også noget, der hedder grøn omstilling. Det skal jo være noget, som man kan lære som ung menneske, hvordan man kan bidrage til det. Jeg tror, det starter allerede i vores folkeskole. Selvfølgelig, det er en bunden opgave, folk skal kunne læse og skrive, når de forlader folkeskolen, men jeg tror altså også, det vil være godt, hvis man også får et mere praktisk fokus i folkeskolen. Vi ved, vi har brug for folk, som der kan arbejde med bæredygtige fødevarer, folk, som der kan bygge bæredygtige huse, sætte vindmøller op. Alle de her ting lader os gøre sådan, at man allerede i folkeskolen kan få nogle succesoplevelser med at prøve at gøre sig god inden for de ting. Det er måske lidt svært at sætte en vindmølle op, men så på mindre skala, ikke? Men kan du prøve igen at blive konkret omkring, hvad det er, du tænker? Altså, jeg har en datter på 15 år, du har et barn, der er under 1 år. Hvad er det, forskellen skal være på den skolegang, min datter har haft, og den skolegang, dit barn skal have? Jamen, jeg håber, at vores folkeskole bliver på den måde, at det ikke er naturligt, at man bare skal videre til gymnasiet eller handelsskolen. Nu taler vi også om de der bæredygtighedsinstrumenter. Ja, altså, hvis ikke bare det skal være en emneuge i anden klasse og endnu en i syvende, hvad så? Jamen, jeg synes, det skal mere ind. Vi skal have de der praktiske fag til at fylde noget mere. Altså, for eksempel sådan noget som sløjt, som det hed i gamle dage, da jeg gik i skole. Det skal vi da have til at fylde noget mere igen, og så med fokus på netop de bæredygtige ting. Hvordan kan vi genbruge for eksempel gamle materialer? Vi har måske også nogle perspektiver i forhold til sådan noget som bæredygtig tekstilproduktion. I dag, altså alt det tøj, vi går ned og køber i H&M, og hvor vi ellers køber det, det er jo en kæmpestor klimabelastning. Det kunne også være sådan noget, som man kunne fokusere på. God grøn mad kunne også fylde noget mere i folkeskolen, så der er en masse steder, hvor jeg synes, vi kan gøre folkeskolen mere praktisk. Er det meningen, Peter? Med den kasket, du har på, er det så der, vi skal tage fat? Altså, det skal være helt nede fra, han har sagt, vuggestueniveau?
Ja, altså, vi har jo lige lavet en aftale med en Naturkraft i Ringkøbing, hvor i høj grad folkeskolerne de kommer, og ungdomsuddannelserne også. Og der etablerer vi sådan et lab inde midt i parken. Det har vi sådan set også gjort her i Skive med nogle labs. Men det, jeg tror, der er vigtigt, det er, at vi skal prøve at bringe folkeskole, ungdomsuddannelser, universiteterne og virksomhederne tæt på hinanden. Og vi kan jo selvfølgelig ikke altid køre fra Aarhus til Skive eller fra Skive til Aarhus. Så derfor skal vi jo udnytte digitaliseringen. Og her i mandags var jeg på en restaurant i Skagen, hvor vi installerede sådan en hel masse følere, således at vi nu, vores studerende, de kan sidde og kigge på rigtige data fra en restaurant, som er i drift. Det er noget, der trigger vores studerende rigtig, rigtig meget. Det kan jeg ikke se, at man ikke også kunne gøre i folkeskole og i ungdomsuddannelserne. Fordi, som Louise sagde for lidt siden, et sådan en tør case, den er jo god i mange sammenhæng, men noget, der er endnu bedre, det er at se rigtige ting og mærke på den, og møde lederne og høre på deres udfordringer og ting og sager. Og Louise, omdrejningspunktet for den her debat, det er jo Green Innovation Week og det koncept, du står bag. Jeg fornemmer også, når jeg kigger ind på hjemmesiden, det har Anne også gjort, det er ikke gratis det her. Altså, I har store ambitioner, I vil gerne videre ud, det skal blive til noget mere. Hvordan tegner fremtiden altså? Vi bliver nødt til at snakke om penge. Der skal penge til, ikke også? Ja, det er jo ikke gratis at udvikle sådan en, både en innovationsplatform og det her store event, vi har vision om. Så vi er allerede i gang med at kigge på de store fonde, og vi vil jo rigtig gerne i tættere dialog politisk for at finde midlerne til at få det her skaleret. For det skal ikke bare være et skiveprojekt. Det har højde og bredde til at komme nationalt og internationalt, og det har vi jo også talt om, Peter, hvordan vi næste år også gør det internationalt. Så der skal midler til, og den bold har vi fokus på lige nu. Og nu talte jeg om Annes værktøjskasse før, ja. Hvad hun havde med i den der. Er der penge i sådan en værktøjskasse? Kan du politisk se, at man godt fra nationalt niveau kunne være medfinansiator på sådan noget der? Ja, altså selvom jeg vil ønske det, så render jeg ikke rundt med en pengesæk på ryggen. Men når det er sagt, så synes jeg, at det her det er enormt spændende. Og det taler rigtig meget ind i det, vi også gerne vil. Så jeg kan sagtens se noget musik i at få det her udbredt til noget mere. Jeg tror også, der vil være stor politisk interesse for det, fordi at det er så vigtigt, at vi skaber den her sammenhæng imellem grøn omstilling. Hvad er det, vi lærer vores unge mennesker, og hvordan kan vi bruge det ude i vores virksomheder? Så der er politisk vilje, og Anne har selvfølgelig ikke penge med i dag. Det vidste vi også godt. Men jeg kan ikke være med at sige, at de der virksomheder, som alle sammen ser et behov for Green Innovation Week, at det er så og så fantastisk. Hvad med, om de spytter i kassen? Ja, det har vi også diskuteret. Men altså, virksomhederne, de står jo også i drift, og det er jo også svært nu her efter corona. Og vi synes jo, det er oplagt, at det er de studerende, der går ind og laver det der research, det der tager tid, og der hvor man lige afdækker den første proces. Så også hvis vi skal have SMV'erne med, jamen så vil vi jo allerhelst, at det er en platform, som der er understøttet. Peter, du står jo i spidsen for sådan et klimaprojekt på tværs af nordiske lande. Jeg har læst mig til, at det er blevet finansieret med blandt andet penge fra EU, 50 millioner, hvis nok. Hvor afgørende er det for Green Innovation Week, hvis det koncept skal kunne udvikle sig og blive endnu mere levedygtigt, at der kommer nogle midler til? Det er helt afgørende. Det er dyrt, det her. Og den teknologi, der skal bruges til at... Jeg bliver ved med at sige, det nytter ikke noget, at vi bare har en masse fantastiske ord. Vi er nødt til at måle på det og se, er du grøn eller og det koster. Og det koster ressourcer, både på manpower og så videre. Med hensyn til virksomheder, der tænker jeg, at sådan et initiativ her, det kan være sådan et initiativ, som kan gøre, at det er en start. Og så er vores erfaring, det er, at når vi kommer lidt længere hen ad vejen, så er virksomhederne også villige til at spytte i kassen ud over de timer og så videre, som de lægger. Så. Men konklusionen på den her debat må være, at grøn omstilling koster. Der er ingenting, der er gratis, heller ikke hvad den angår. Louise og I andre, tak for, at I kom og gjorde os klogere på Green Innovation Week, blandt andet. Tak skal I have. Tak.